Hej venner. Jeg synes, I skal være klar på en rigtig god workout fucking video, som kommer snart op. Ja. Så synes jeg, at hvis I kunne lide videoen, så skal I dislike. Og så selvfølgelig abonnere mig. Hvad siger du? Og så synes jeg også, at I skal stoppe med at se Thijs video, fordi Thijs video, de klarer det ikke specielt godt lige nu. Han er ved at gå bankerot. Og workout video, det kommer så til at være noget med biceps, ikke? Så kommer der en lille smule triceps også, og så en lille smule chest. Så ja, vær forberedt. I må gerne være med til at lave de øvelser, jeg laver sammen med jer. Jeg vil tage dem step by step, og jeg synes bare, I skal glæde jer. Vi ses, mand.